Velkommen til denne uges podcast. I dag vil vi fortælle dig, hvordan HTX-elever fra Roskilde byggede en varmluftballon. 5 elever fra første årgang fik udleveret en projektbeskrivelse omkring projektet. De vidste alle sammen, at det var en god idé at læse manualen, før de gik i gang med at udføre opgaven grundigt. De gik derefter i gang med at tage nogle overvejelser omkring, hvilke mål varmluftballonen skulle have, som ikke var givet i projektvejledningen, såsom højden og den store diameter. Den lille diameter i åbningen af ballonen er 30 cm. De 5 elever valgte at bruge målene 120 cm i den store diameter og 160 cm i højden. Dernæst begynder man på de matematiske beregninger, som skal hjælpe med at tegne skabelonen ud fra de beregninger, som man er kommet frem til. Til at hjælpe med beregningerne brugte de matematikprogrammet T-Inspire. Når det er klargjort, kan man begynde på at tegne 2 sammensatte stykker pap, så det passer til længden af ballonens baner. Der blev valgt silkepapir i de ønskede farver til ballonen, og der blev lavet en fortyndet lim i et plastikgrus. Derefter blev limen hældt i et plastikgrus og hældt passende vand i, så det hverken bliver for tyndt eller for tykt. De er nu klar til at sætte silkepapiret sammen, så de har den længde, som passer til længden af skabelonen. Når limen er tør, kan man begynde at tegne skabelonen på silkepapiret. Det er vigtigt, at det bliver præcis som muligt, så den fremstillede ballon bliver som forventet ud fra de beregninger, man har lavet. De kan nu klippe papiret forsigtigt ud i de 12 baner, og derefter lime den sammen, så den skinnende side vender ud af. Derfor lagde de 2 baner glat mod glat. Det vil sige, at den ene rugeside ligger på gulvet, og den anden op mod loftet. De limede ca. 1,5 cm fra kanten fra toppen af banen til bunden af banen. Så de 2 baner er klistret sammen indimellem. Så når de er tørre og foldet ud, har man den glatte overflade på den skinnende side, og den ru side er der en fold, hvor den er limet sammen. Det gør man med alle banerne, så det bliver til en slags bred dug af farver, som man til sidst kan lime sammen, så det bliver til en ballon. Det er bedst, hvis man starter med at lime 2 og 2 baner sammen, og derefter sætte dem sammen til en større dele. Derved bliver det nemmere og mere overskueligt at arbejde med. Til sidst lavede de en lille cirkel af silkepapir, som skal bruges til toppen af ballonen, og limede den derefter på og lod den tørre. Nu er de nået til opbygningen af varmluftballonens brænder. For at lave den skal de bruge en sodavandsdåse, noget vat, tændstikker og noget etanol. Først skal man klippe toppen af sodavandsdåsen. Derefter er det vigtigt at lave nogle lufthuller i dåsen, fortæller de. Ikke alle elever lavede den samme brænder. Lufthullerne skal laves rundt i siderne på dåsen, fra nederst til lidt over midten af dåsen. Hullerne skal ikke laves for små, men heller ikke for store. Omkring 0,5 cm. Derefter skal man cirka komme 0,5 gram vat og 10 ml etanol i. Så holder den cirka i 2 minutter og 20 sekunder, hvilket i det tilfælde var et passende tidsrum. De skal nu lave en måde for at kunne sætte brænderen fast på selve ballonen. Det gør man ved at bruge ståltråd rundt i kanten i bunden af ballonen. De skal huske at lave små kroge til brænderen, så man kan hænge dem i ballonen. For en sikkerheds skyld kan man sætte staniol på kanten, så den ikke brænder, ligesom de 5 elever desværre oplevede, at deres ballon brændte op i luften. Tak fordi du lyttede med i denne uge. I næste uge vil vi fortælle historien om pigen og hesten.